hedder Leif, og jeg er psykiater. Når jeg arbejder med behandling, psykiatrisk behandling, psykoterapeutisk behandling, så er langt hovedparten, det er jo egentlig samtale, hvor vi taler om og forsøger at forstå, hvordan det hænger sammen for lige netop det menneske, som er kommet her. Og ud fra den forståelse, prøver at danne sig en model af, hvordan det hænger sammen, hvordan er det sket, at du har fået det, som du har det, og hvad kan du gøre? Og så er det altid en dialektik mellem samtale, og så foretage sig noget. Og så samtale igen. Hvordan gik det med det? Hjalp det noget? Ændrede det noget? Eller nyttede det ikke noget som helst? Og så ud fra det, igen lave om, hvad kunne så være godt at gøre? Hvad kunne være godt at undersøge? Hvad kunne være godt at prøve? Nogle gange så er det fornuftigt og effektivt at påvirke kroppen. Det kan være med medicin, eller med lys, eller med motion. Andre gange, så kan det være mere effektivt at tage fat i nogle mere kognitive elementer, forståelse af sig selv og forståelse af verden. For eksempel ved depression vil man ofte have meget negativ forståelse af sig selv og verden. Og der kan det være effektivt at arbejde på at ændre de forståelser, så man kan se nogle muligheder, hvor man ellers kun så forhindringer og umuligheder. Ved at ændre den forståelse, kan man så ændre det, man foretager sig. Igen depression. Hvis man tænker, at alting er håbløst, andre vil kun have noget imod mig. Der er ikke noget, der er sjovt. Alting er trist. Så vil ens adfærd umiddelbart blive ingenting. Passivitet. Tilbagetrækning. Ligge under dynen. Mens hvis man tænker, at det kan være, at det kan blive sjovt. Det kan være, at andre også vil kunne lide mig. Og tænker sådan nogle muligheder. Ja, så kan man foretage sig noget, og så kan man gøre noget. Og når man så gør det, så vil man ofte opleve, at man, jeg, mennesket, bliver anderledes. Man går ud og foretager sig noget, møder nogle andre mennesker, de siger hej, og man snakker med dem, og har det umiddelbart bedre. Så får man nogle oplevelser, som i virkeligheden ændrer en, og ændrer ens forståelse af verden. Og det er meget ofte de oplevelser, der skal til, for at tingene faktisk bliver anderledes.